Hej, mit navn er John Tolmi. Jeg er internationalt certificeret NLP Master Trainer og Master Coach. Velkommen til den her korte introduktion om vores Core NLP Practitioner uddannelse i Halden. Jeg ved ikke, hvad du ved om NLP, om du har været inde i den her verden før og ved noget om det. Men det allerførste, jeg har lyst til at sige til dig, det er, at hele det her arbejde, vi gør på vores uddannelser inden for Core NLP, det er at arbejde med dig. Det er at finde ud af, hvem er det faktisk du er, når du ikke gør ting. Hvad er det, der sker i dit liv? Hvad er det, som rent faktisk former dit liv på ydsiden, men også hvordan du kan påvirke dig selv til at forme dit liv på indsiden. Fordi de fleste mennesker, jeg kender, de er vældig orienteret imod, hvordan de kan gøre noget for andre mennesker ude i verden. Men er relativt lite optaget af at fokusere på, hvad kan de gøre for sig selv. Og det at glemme sig selv i en travl hverdag, et vældig stresset samfund, hvor folk fokuserer på resultater og mål, det gør, at vi nogle gange simpelthen ikke har kontakt med, hvem vi er, og vi mister ligesom troen på, hvem vi er, og hvad vi kan gøre med vores eget liv. At vi i stedet for det egentlig bare lever andres liv, og lever for andre. Så det handler om på en Core NLP Practitioner uddannelse, det er vældig mange ting. Nummer 1, du lærer dig kommunikation på et vældig dybt niveau. Det vil sige, du lærer dig teknikker, hvor du kan begynde at forstå andre på en anden måde, end det du har forstået før. Du vil kunne se dybere. Du vil få en større følelse af, at du har kontakt med mennesker omkring dig. Og du vil blive forstået på en anden måde, fordi du begynder at forstå på en anden måde. Du begynder ret og slet at kunne se de dybere ting i, hvad det er, andre mennesker kommunicerer. Og du får en masse værktøj, som handler om den gode kommunikation med andre mennesker. Og i hvert fald det, at du kan stå stødig i dit eget liv og kunne kommunicere med andre, det er at vide, hvor er du rodfæstet for at kunne kommunicere til andre mennesker. Så du får rigtig mye på den platform, der hedder kommunikation med andre. Men i tillæg til det, så får du faktisk en utrolig fin personlig udviklingsrejse indad. Det vil sige, at du får muligheden til at blive kendt med dig selv på nyt, komme i kontakt med, hvad er det rent faktisk, jeg repræsenterer? Hvad er det, jeg trænger at give til mig, som gør, at når jeg føler, at jeg har fyldt mig op med det, jeg trænger, så er jeg i stand til at formidle det ud til andre mennesker. Det er sådan, at når flyværtinden ret før afrejse på en flyvemaskine står der og siger til folk, at husk at tage på din egen maske først, før du hjælper bare andre, så ved jeg ikke, om du har tænkt på, at du ofte sætter andres maske på, før du sætter din egen maske på, og dermed mister pusten i dit eget liv. Så mit bud til dig vil være, at du kan begynde at se indad. Begynde at se, hvem er det, jeg er for mig? Hvordan puster jeg liv i mig, som gør, at andre mennesker kan drage nytte af det, så at de igen kan vokse på, at du har og kan puste i dit eget liv. Så med det grundlag, så skaber du en platform at stå på, en ganske solid platform. Og den platform, den handler om, at når du står stødig, og det blåser som værst, og det kan det gøre, så vil du føle, at du har dig selv med på den rejse, at du er i kontakt med dig selv, og at uanset hvad der kommer fra ydsiden, så står du der, og du er i kontakt med dig selv, og du kan bruge den kontakten til at lade andre vise, at du står stødig. Har du nogle gange vinklet i dit eget liv? Mit bud er, at de fleste mennesker har prøvet at vinkle lidt frem og tilbage, og ved ikke, om de skal gøre det, som andre forventer af dem, eller det, de har lyst til selv. Hvad nu, hvis du får alt det her i balance? Hvorfor en inspirator tror du kan blive for andre mennesker, når de ser, at uanset hvordan det blåser, så står du der, og du står stødig. På en Core NLP Practitioner uddannelse, der får du grundlæggende værktøj i kommunikation, som gør, at du rodfæster dig, står stødig i dit eget liv. Og at du bliver god til at kommunicere med andre og forstå andre på et dybere niveau. Masse fine, effektive teknikker, som vil hjælpe dig til
at få det til i praksis, ikke bare i teori. En Core NLP Practitioner uddannelse er ikke en teoretisk uddannelse, det er en praktisk uddannelse. Det er en, hvor du virkelig får muligheden til at få det ind i dig, integrere det i dig, så det bliver en del af dig for nu og i al fremtid. Så med det som et grundlag, så har du faktisk muligheden til at kunne blive en rigtig, rigtig god coach. Derfor er den her kurs, en Core NLP Practitioner, det grundlæggende kurs, vi har på vores coachuddannelse. Fordi i modsætning til vældig mange andre uddannelsesinstitutioner, som er optaget af at formidle, hvad coaching er over for andre, så må vi kunne coache os selv, vi må kunne være i kontakt med os selv, vi må kunne stå støtte i vores eget liv, være en inspirator for andre, for i det hele taget at have den indflydelsen, at vi kan påvirke andre på en god måde, når de søger at finde stabilitet i deres liv. Så jeg er helt sikker på, at du er enig med mig i, at en stabilitet i dit liv vil gøre det lettere for andre at se den stabilitet i dig, og dermed kunne få stabilitet i deres liv. Så den grundlæggende uddannelse her i Core NLP, det er et fundament at stå på, for at du kan komme videre på vej mod målet om at kanskje blive coach. Jeg vil ikke fortælle så mye mere om vores uddannelse her og nu, men du er velkommen til at tage kontakt med os. Ring til os på det telefonnummer, som kommer her på videoen. Eller ret og slet bare tune ind på vores hjemmesider og tage kontakt med os. Så snakkes vi kanskje. Det håber jeg. Velkommen skal du være.